Sidder du godt? Det var godt. Jeg skal nu fortælle dig om Trekantspagten. Trekantspagten er en idé udviklet ud fra konceptet en bedre fremtid kræver en mere blandet integration. Trekantspagten handler om at blande børn i forskellige miljøer og områder ved hjælp af skolerne. Det kræver for at udføre Trekantspagten er, at 3 skoler indgår i pagten. Vi har nu valgt i dette eksempel at navngive skolerne skole 1, skole 2 og skole 3. For at forklare det meget nemt, giver vi et eksempel på skole 1. Den generation, der skal til at starte i 0. klasse, bliver nu delt op i 3. Børnene er ikke startet endnu, men de børn, der skal til at starte på skole 1, bliver delt op i 3 grupper. Disse 3 grupper bliver så fordelt ud over de forskellige skoler i Trekantspagten. En gruppe går på den oprindelige skole, en anden gruppe går på skole 2, og den tredje gruppe går på skole 3. Det samme gør de andre skoler. Hvis man udfører Trekantspagten rigtigt, er skolerne valgt i forhold til beliggenhed og sørger for, at nogle af skolerne er meget ens med mange danskere, og måske i et specielt trygt miljø. Andre måske i et mere belastet miljø, måske er der nogle indvandrere, og nogle af dem har måske rigtig mange indvandrere. Det vi håber at få ud af det, er ikke nok med, at danskerne vil vende sig til indvandrerne ved at vokse op med de her børn gennem hele deres skolegang. De vil også være bedre at integrere sig i resten af deres liv. Vi håber også på, at dem, der bor i nogle belastede miljøer, vil finde nogle venner i knap så belastede miljøer. Og at de så vil undgå blandt andet bander og kriminalitet. Vi håber også på, at de andre kulturer og indvandrere, som vi nu møder som danskere, vil vende sig mere til danskerne og forstå, at det er muligt at give et ordentligt indtryk, og det er muligt at hoppe ud af sin sociale arv. Det er muligt at bryde ud og få venner i Danmark og ikke holde sig i sit lille minisamfund, hvor man nu end bor og hvor der kun er folk fra sin egen kultur. Hvis Trekantspagten kommer igennem, håber jeg på, at Danmark bliver et mere multikulturelt land. Everybody get up.